visse særlige dage er månen flot, og så spejler månen sig ned i vandet. Og der er et tegn fra den verden af tegn, jeg holder mest af alt, og det tegn, som jeg tror, det hedder kolon. Og nu spurgte du før om det der med at blive 50, og jeg har tit tænkt, hvis nu man forestiller sig, at man skal give ens liv et eller andet navn, og man ikke kan kalde det liv, fordi det er jo meget, meget kedeligt, så kan man i hvert fald kalde det snevejr. Jeg tror, i starten, når man lever, så gør man sådan her. Så siger man sne, og så sker der alt muligt. Men senere, lidt skræmmende, det er, når kolon står den anden vej. At der er en eller anden form for resultat af en masse der. Før gik man op og byggede det her resultat op, man er faktisk ret uvidst omkring, hvad det er, der egentlig står efter kolon der. På et tidspunkt, som det føles nu, så der er en stor kuffert her. En stor kuffert. Og efter den kuffert, der er en kolon, så er der snevejr. Voilà. Det er ikke meget poetisk, ikke? Du skal lige låse op for os igen, Muller. Jeg har faktisk haft den fantasi i næsten 7 år, at jeg gerne ville male togvogne. Kæmpe store togvogne, næsten en til en. De har jo sådan en ret simpel form. Det er jo ligesom sådan et format, og så er der den der dør i midten. Det er ikke den type togvogn, hvor der normalt er passagerer i. Det er sådan en transportvogn, ikke? Og jeg har ikke lavet særlig meget undersøgelse af, hvordan de helt præcis ser ud. Det er faktisk rigeligt, som jeg ligesom forestiller mig. Man kan sige, det svarer til, at det er en pladespiller, der bliver ved med at ligge på pladespilleren hver evig eneste onsdag. Ikke? Og det må være, fordi det betyder et eller andet for en. Det må være, fordi man tænker, at der er en masse ting, der kan opsummeres. Der er en masse ting, der kan køre frem og køre baglæns med sådan en togvogn der. Der er jo masser af idéer, man får hele tiden. Og så heldigvis så filtrerer dagene, mandag og tirsdag, onsdag og torsdag, filtrerer en masse af de der idéer fra. Det kan være søndag aften, at du tænker, det her er det vigtigste for mig. Men så kommer mandag, tirsdag og onsdag, og så faktisk glemmer du det. Ikke? Men de her togvogne har jeg aldrig glemt. Det har altid været sådan en særlig mulighed, ikke? Den måde, jeg går i gang med de her togvogne, er egentlig en måde, som jeg helt holdt op med at benytte. Da jeg gik på akademiet, der havde jeg sådan en måde, at jeg ligesom bare malede lærret over mange gange. Ligesom til at trætte mig selv. Ikke? Så begyndte jeg bare at male det over. Indtil jeg var træt nok, så begyndte jeg at male det handlede om. Og det har jeg ikke gjort i mange år. Det har ikke været nødvendigt. Så tror jeg lige for at gå fra, at de er de her ting, der hedder træ med noget stof og papir og klips og søm på, så skal jeg ligesom male dem ned.
ligesom jeg skal male mig selv ned. Så i starten nu ruller jeg dem over med en masse farver. En masse farver, det gør jeg ugevis fra nu af. Og når jeg så synes, at de ligesom har lagt sig, og jeg har lagt mig, så kan jeg gå i gang med togvognen, og det bliver ved igennem alle 9 billeder. Ej, det var også flot. Nye gummisko. Ikke nye mere. Jeg var overhovedet ikke interesseret i billedkunstner. Forstået på den måde, at jeg havde ingen idé om, hvad en billedkunstner var. Da jeg var erhvervspraktik i 8. klasse, så var det som for at lave tegneserie. Og jeg havde også forstået, at dengang der var noget med, at man kunne tegne. Man kunne være rentegner. Det var ligesom, hvad jeg forstod. Hvis man tegnede, hvis man godt kunne lide at tegne, så kunne man lave tegneserier. Det har aldrig slået mig, at man kunne lave kunst. Jeg havde ingen idé om det. Så vejen ind i kunsten var sådan mere for at undgå alt muligt andet, og egentlig nogle tilfældigheder. Det er ret underligt, fordi jeg kan huske den dag, jeg besluttede at gå ud af gymnasiet, hvilket var en ret stor ting. Ligesom skulle vælge selv, at jeg skal ikke gå i gymnasiet. Jeg kan huske, det var i september. Jeg kan huske, at jeg gik en lang tur og tænkte over det, og det var snestorm. Men det er ret ulogisk, fordi jeg tror ikke, at der nogensinde har været en snestorm i starten af september. Så der er et eller andet der er galt i min hukommelse. Jeg ved, at jeg gik op til rektor og sagde, at jeg ville gerne gå ud. Og han ligesom sad sådan og gloede på mig. Jeg kunne godt mærke, at han ledte efter alle mulige argumenter, men han lod mig slippe ret nemt. Det gjorde mine forældre til gengæld ikke. Fordi hvis ikke jeg skulle gøre det, så skulle jeg i hvert fald gøre noget andet. Så jeg startede på en kunstskole, en privat kunstskole, der hed Billedskolen. Og samtidig om morgenen gjorde jeg rent i Dals Varehus, så jeg havde ligesom mit sæt på plads. Dals Varehus om morgenen og ind på Billedskolen på Jagtvej hele dagen. Og jeg har tit tænkt, at det der skete, det var, at da jeg gik ind ad døren til den kunstskole, der gik alt, hvad der havde at tegne og male, det gik ud af mig. Vi skilte simpelthen i døren. Det var et kompromis. Okay, du vil i skole, fint. Nu går tegning ud af dig. Og i det øjeblik, jeg kom ind, så fandt jeg ud af, at når man gik på sådan en kunstskole som Billedskolen, så skulle man også forholde sig til alt muligt uden for sig selv. Man kunne ikke bare lave det, man havde lyst til. Det der frirum blev suspenderet. Så det var ret forfærdeligt, og jeg hadede at gå på kunstskole. Altså de første år, jeg hadede det rigtig meget. Jeg kunne heller ikke koncentrere mig. På den anden side, så det var ret mærkeligt, fordi jeg lærte ufattelig mange ting der. Men du kan godt lære noget, uden at vide, hvad du skal bruge det til. Det er ligesom bare en masse ting, du lærer, og så ligger det i lommen på dig. Og så skal du enten så fordufter det nede i din lomme, eller også så er nogle forskellige veje, så får du pillet op og brugt det. Og jeg kan huske, der var en dag, sådan noget i marts måned, sådan en. Og jeg igen kan huske vejret. Jeg kan huske, det var sådan en dag, hvor at vejret kunne ikke beslutte sig til, om solen skulle skinne, eller det samtidig skulle tordne. Så det stod sådan, og lyset det sådan stod og flakkede i rummet. Og jeg havde grunderet sådan en plade, og jeg skulle male sådan en opstilling. Og jeg havde grunderet papiret med noget alt for hård plastikmaling. Så jeg begyndte at male på det. Så begyndte malingen at løbe af. Men der skete et eller andet i min hjerne, at jeg i det sekund, fra det ene øjeblik til det andet, så forstod jeg noget om farver. I det sekund. Heldigt også, et kæmpe mirakel for mig. Så var der også en af lærerne, der simpelthen kunne se, at han kunne se det også. Og fordi han kunne se det, og jeg kunne mærke det, så er det der enormt heldige moment, der kan være mellem en lærer og en, der er elev. Ikke? Og det er det måske det heldigste moment nogensinde for mig. Fordi for det øjeblik, der forstod jeg, når man farver, der snakker man ikke om isoleret farve, man snakker om flere sammen. Og jeg begyndte at kunne se det
som sådan nogle sammenhæng. For den dag, der kunne jeg se på farver. Men jeg kunne ikke bruge det til noget. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle bruge det til. Jeg kunne bare se det. Hver gang vi derefter havde sådan nogle gennemgange, det tog mig et sekund, så kunne jeg ligesom se, om noget fungerede eller ikke fungerede. Jeg kunne fornemme, hvad det var, om farver var kolde og varme. Det havde ikke noget emotionelt over, så det er bare nogle ting, du skal forstå. Jeg kunne forstå lys og skygge. For et sekund forstod jeg det, men jeg kunne ikke bruge det til noget. Jeg vil sige, det tog måske 10 år, før jeg kunne bruge det, og det kunne lige så godt have været, at det forduftede ned i min lomme. Alle de farver, vi ser nu, vil man næsten ikke kunne skimme det. Man vil kun ligesom kunne se, at der ligger et eller andet. Man vil kunne se, at de ikke var der. Men du kan ikke rigtig se dem sådan som sig selv, at de er der. Fordi de her billeder kommer i sidste ende til, som om, at de nærmest bare lavede et skud. Og for at bygge op til at have mod til at lave dem et skud, så er det meget godt at rydde op først og smide en masse ting på, så man har sådan en form for psykosomatisk tilfredsstillelse. Ikke? Så bliver man ligesom stemt i den rigtige retning, og jeg bliver mere og mere klar. Det er der sådan en eller anden form for fortryllelse i. Ikke? De fleste steder, hvad skal man sige, i samfundet, hvis man skal udtrykke sig om noget, så er det sådan en standard ting, at man skal vide noget. Det mærkelige ved kunstners arbejde, det er, at du behøver ikke rigtig at vide noget. Du skal bare forestille dig noget. Det er sådan set det, der er din drivkraft. Forestillingen har tit med misforståelse at gøre. Så kan man sige, hvis jeg i mange, mange år gået og fantaseret om togvognen, så kunne jeg lave en frygtelig masse research og undersøge, hvordan de rent faktisk ser ud. Faren ved at gøre det er, at det, jeg vil fortælle om togvognen, har ikke noget at gøre med den rigtige togvogn. Det ligger meget mere ægte begravet i forestillingen om en togvogn. Men jeg har gået og ligget så mange nætter i en hængekøje og overvejet, hvordan sådan en togvogn ser ud. Det betyder også, at den delende elementerne kan tælles nu. Der er så få dele på det, at det er en rebus, der er ret nem at lave, når endelig jeg kommer i gang med dem. Men det gode ved, hvis noget er nemt at lave, så bliver det en stor udfordring at variere det. Og langsomt lade den rebus skride. Altså hvis man tæller, så hvis man har de her billeder, man kan ligesom tælle. Den første ting, det er bare et stort rektangulær flade. Det er et. Kan vi gøre sådan her. To. Det er simpelthen bare en deling af den. Deling, det kan både være bare en deling, fordi det er jo i syvende og sidste, er det flat. Men det kan også samtidig betyde en åbning af fladen. En åbning den vej. Det er meget vigtigt, at det ikke er en åbning den vej, for det er noget helt andet. Den åbning har en helt særlig effekt i forhold til den type åbning. Så det var to. Den næste detalje, det er, at jeg ligesom viser, at delingen, det er en anden flade her. Det, som man kan sige, der er døren på togvognen. Det var tre. Et rigtigt tog skal selvfølgelig have nogle hjul. Og der kunne man godt, jeg har overvejet at lege med, hvorvidt der er et ekstra sæt hjul, der ligger bagved, men jeg synes, det bliver for meget. På nogle af togene har jeg allerede også vurderet, at der godt kunne være en ekstra cirkel inde i dem. Men jeg er lidt i tvivl om det, så jeg vil sige, at hjulet tæller også kun for én. Og det vigtigste, det er selvfølgelig skinner. Og der har jeg også overvejet meget, skulle det ligesom tegnes. Altså skinner ved alle mennesker jo ser sådan her ud. Det ligner en stige, der ligger ned. Hvilket i sig selv er fantastisk smuk, at skinner er en stige, der ligger ned. Og der er jeg besluttet indtil videre, at den skal kun lave sådan her. Jeg skal ikke begynde at definere skinner, for hvis jeg begynder at definere, at på sådan en, der er der jo en skinne her, og der er en skinne der, så skal jeg også begynde at overveje muligheden for at placere hjulene rigtigt.
Så jeg vil også bare kalde skinnerne én beslutning. Det er fem beslutninger. Godt. For et tog kan rangere, så det her er jo ikke et solotog. Det er et tog, der sætter sammen med andre tog, og det er sådan en uendelighedstog. Jeg har ingen idé om, hvad sådan en her hedder. Men det, der gør, at tog kan hænge sammen med et andet tog. Sådan der. Det er den sjette beslutning. Den syvende beslutning, det er, at der er et landskab bagved. Det skal ikke være et fladt landskab. Der skal ligesom være tre niveauer. Der skal være skinner, der skal være landskab, og der skal være himmel. Så er det hele ligesom, så det er bare at sætte en linje der. Så er der delt, at der er noget, der hedder jord, og noget, der hedder himmel. Det var den syvende beslutning. Så er det færdigt. Det sidste, der så skal være, det er, at der er kommet et nyt element, der er kommet ind, hvilket er en stor ting for mig, der i sidste øjeblik kommer noget nyt ind, og jeg er også til dels en lille smule usikker på det, men det er nu sådan. Så skal der stå, så skal der være kolon her. Så man ligesom siger, at hvis man har noget stående bag ved kolon, så kommer konsekvensen her. Men hvis man har noget stående efter kolon, så er der er noget, der er sket her, vi ikke ved, hvad er noget, der foregår herude, som har resulteret i det, der kommer til at stå efter. Og herefter står der noget meget simpelt. Det kan jeg umuligt skrive spejlvendt. Og jeg har været i syv sind om, hvad for en skrifttype, jeg skal skrive det med. Men da jeg synes H, siden skolegang, der synes jeg H er det flotteste, man kan skrive i formskrift. Og det er sådan set, så det har jeg været sådan lidt, ja, der er ikke mange, der kan det her. Der skal så stå, Habakkuk. Og Habakkuk har i den her sammenhæng ikke rigtig noget at gøre med hverken Anders Sand, eller det har heller ikke noget at gøre med en profet. Det er simpelthen bare et kælenavn. Min søster og jeg, vi brugte det ved børnene, vi skulle drille min far, så kaldte vi ham bare altid Habakkuk. Det var bare sådan en måde at lave sådan noget dansk, der blev udtalt med sådan en cirkusaccent, sådan en cirkusdirektøraccent. Så når vi skulle lave sjov med min far, så kaldte vi ham altid Habakkuk. Efter et år på kunstskole vidste jeg, at jeg skulle ikke være kunstner. Det synes jeg var latterligt. Så efter et år på kunstskole, så var jeg ude at rejse. Og efter det år, så kunne jeg så komme hjem, og så havde en veninde, der fortalte mig, hvis man bare gik op på Tofgaards Plads på bistandskontoret, så man kunne arbejde, så bad de om ens kontonummer. Og så kunne man bare få lov at være på bistand. Og da jeg introducerede det begreb til min far, der sagde han, på bedste cirkusdansk, så kunne jeg lige godt bare flytte ud på Christiania. For ham var det samme som den dybeste forfald. Ikke? Og så besluttede jeg, at jeg måtte hellere prøve et år mere på kunstskole. Ikke? Så tog et år mere på den samme kunstskole, og resultatet var stort set det samme. Jeg havde alle de år sådan en følelse, det var meget, meget forfærdeligt, det der med tegning og maling, fordi det havde jeg ikke, jeg følte ikke noget for det. Intet. Og jeg havde ikke noget frirum, det. Jeg havde ikke noget, jeg kunne bruge det til. Det var ikke et. Jeg kunne ikke fortælle noget. Jeg kunne ikke have fri længere, når jeg lavede kunst. Jeg kunne ikke få lov. Det var simpelthen skåret af. Det var gået ud af døren, da jeg gik ind i skolen. Ikke? Så efter det år, så flyttede jeg til Kina og boede der en lang tid. Og interesserede mig for alle sådan, alt, hvad Orienten har at byde på. Og de stumper og rester, man kunne finde efter kulturrevolutionen i Kina, ikke? Og tilbragte det meste tid på, jeg boede hos nogle bønder, og så tilbragte det meste af dagene med at cykle rundt og besøge nogle gamle mænd, som hvis ikke de var gået til grunden under kulturrevolutionen, så havde de stadig noget materiale eller nogle erindringer, noget man ligesom kunne snakke med dem om. Og da jeg så kom hjem derfra, så tænkte jeg igen, at jeg skulle prøve det der trick med at gå på Tofgaards Plads og melde mig i skaren af arbejdsløse, hvor jeg enten kunne bare få nogle penge, eller det mindste kunne blive meldt ind i et kursus, hvor jeg kunne danse mit navn, eller sådan noget. Ikke?
der kom min far så på, du ved, han gav mig ligesom et offer, I couldn't refuse, ikke? Han sagde, jeg ligesom, nu skulle jeg arbejde i hans firma, ikke? Og så begyndte jeg at arbejde i hans firma, hvor jeg oplevede den der koreografi, hvor du ser ud, som om du laver noget. Hvor du kører op i Rødovre Centrum og afleverer posten, som du skal, og så sidder du ellers blandt pensionister og spiser tebirkes og er endnu mere fortabt end nogensinde før. Ikke? Og så vil jeg sige, for at slippe ud af min fars firma og have et argument, så sagde jeg simpelthen til ham, at jeg vil være kunstner. Det var ikke noget kald overhovedet. Det var, jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg ellers skulle finde på. Så det var slet ikke noget med, at jeg følte noget for kunst, eller jeg tænkte bare, at jeg skal bare ud af det her. Og jeg havde også anden slags pres, fordi jeg havde på det tidspunkt også fået min første datter Marie der, og jeg skulle ligesom forsørge en lille familie. Og så det var sådan virkelig en presset tid. Jeg var 24 år gammel, og havde faktisk ingen uddannelse. Så begyndte jeg ligesom at tage fat med det der med at blive kunstner på en anden måde. Jeg ligesom tog en beslutning. Så nu skal det være det. Og min far gik faktisk også ind og støttede mig. Jeg bad ham direkte om, du bliver nødt til at støtte mig. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Og det gjorde han faktisk. Det gjorde både min mor og far. De sagde, okay, fint nok. Jeg tror også, min far var lidt lettet af at slippe af med mig på en hederlig måde ud af hans firma. Jeg tror ikke, det var særlig godt. Og der begyndte jeg så også at søge ind på akademiet. Og efter nogle år, så lykkedes det mig at komme ind. Det er sådan en mærkelig ting, for du kan ikke lave et billede uden at have indhold. Indhold er ikke ligesom, hvis man skal løse en opgave i skolen eller på et universitet. Indhold betyder meget mere, at du har opbygget nok grund til at gøre det. Og indhold er også noget værd lort, fordi hvis du begynder at identificere dig for intens med indholdet, så kan du ikke bevæge dig. Så er der alt for mange, der står og råber ud i koret. Så indhold sætter dig i gang, og indhold lægger du bag dig. Det betyder ikke, at du fjerner dig fra indholdet, men det er alt for klodset her med. Det vil sige, når jeg arbejder, så er der... Det er overhovedet ikke mekanisk, men det er meget køligt, fordi jeg sidder ikke og stiller spørgsmål til indhold. Jeg har lagt indhold bag mig. Det var det, der fik mig overhovedet til at gide og gå i gang med de her tog og slå papir på en ramme. Så indhold er også noget lort. Og det er interessant at sige, at indhold er noget lort. Men du kan ikke leve uden det. Fordi indhold gør dig også ufri. Så du sidder altid i klemme mellem, at du skal have indhold, og du er nødt til på en eller anden måde også at lægge indhold bag dig. For at lave det fald, du skal lave med et billede eller en historie. Hvis man tager en æstetisk diskussion, hvornår et maleri er fantastisk lavet, ikke? Så er det, når der er noget i et billede, der laver en uforudsigelig bevægelse. Et bordben, der står på en helt umulig måde på et tæppe. Og man kan godt se, at kunstneren har egentlig bare været gavmild med hans fejl. Han har ikke været kalkuleret. Det er ligesom, og muligvis kan man sige, fordi der var noget, der bøjede ind i billedet, som ikke har noget med billedet at gøre. Den ting med at tillade det er ikke noget, du kan lære på en skole. Og det ville være en meget forfærdelig skole, hvis man skulle lære det. Men det er noget, du selv kan schuste frem til. Og det handler meget om at forstå, at det er lige det er i alle de fejl og alle de katastrofer, du laver, når du prøver at tilegne dig, at du lærer allermest. Og hver gang du føler, at du falder allerhårdest til gulvet, men det, du prøver,
det er du allertættest på at lære om det, og om hvordan du bøjer noget ind i billeder. Der findes også fantastiske billeder, hvor der ikke er bøjet noget ind i, hvor det bare er kunstner, der forholder sig meget mere formelt til det. Men jeg siger, i hvert fald for mig, det der, de typer billeder, hvor der er mere formelt i deres karakter, kan interessere mig. Jeg kan sige, de er interessante, og jeg kan føle taknemmelighed over for, at vedkommende har lavet dem. Men de billeder, der virkelig rører mig, det er altid billeder, hvor der er bøjet noget ind i. Et eller andet uforudsigeligt, der slet ikke er noget med kunst at gøre, der ligger sådan og rumsterer derinde, og du kan mærke det. Det er i vejen. Det forstyrrer. Nu er så nået hen omkring 6. billede, og en idé, som kiksede i det første billede, der havde jeg sådan en idé om, at der var skulle være et forløb henover maleriet, hvor maleriet faktisk gik fra et lyst tog til sådan et mørkt tog, som om toget i sig selv kører ind i sådan et mørke. Men efter 5., 6. billede nu, så begynder jeg ligesom at tænke, okay, nu kan jeg godt. Jeg tror, for man overhovedet kan føle noget er vigtigt at gøre, så er det nødt til at komme ud af et, hvad kan man kalde et privat behov. Men det kan aldrig få lov ligesom at sove der eller hvile der. Du er nødt til at arbejde et sted, hvor du folder et billede ud. Og alt det, der er helt fantastisk, det er alligevel ikke på billedet. Det ligger et eller andet sted i vores allesammens forestillingsevne, ikke? Et middelmådigt kunstværk sætter en masse tanker og nye argumenter i gang. Det har man brug for. Og det er jo noget, vi allerede lærer om i 7. klasse, når vi skal skrive dansk stil. Men et virkelig godt kunstværk gør dig helt tavs. Man kan sige, næsten du mister næsten dit sprog af det. Og hvad kan man sige, hvad skal man bruge at miste sit sprog og blive tavs af det? Det kan man sige, jo, men så skal man jo genopfinde ord, ikke? Så skal du ligesom gå tilbage til alle ordene igen og finde dem igen, eller finde på nogle nye ord. Hvilket man kan sige, måske i sådan en tid, som vi er i nu, er det mere end nogensinde nødvendigt, at vi glemmer nogle ord og opfinder nogle nye ord, for det vi alle sammen tager for givet. Ikke? Emma, jeg kan lige ikke lave mere nu, for nu skal det tørre. Hvad siger du? Ja. Kolon eller månen, der spejler sig i vandet på et maleri, er ufattelig svært at have med at gøre. Fordi det presser alt andet til side, når du har 2 cirkler. En cirkel er katastrofal. 2 cirkler er meget kompliceret på et billede. Men der er ikke særlig langt fra, at hvis du forvandler månen, der spejler sig i vandet, og siger, at det er kolon, det er noget, der enten du enten kan sætte et ord før eller et ord efter, så er den der måne i vandet pludselig en mulighed, i stedet for en katastrofe. Når du flytter dig fra et land til et andet, og du ikke er hjemme i det nye lands sprog, så snakker du sådan det, man kan kalde sådan cirkusdansk. Ikke? Det vil sige som sådan en cirkusdirektør.
når vi ligesom skulle give min far et øgenavn, som passede godt med det der ikke at være hjemme i nogen sprog, så kaldte vi ham Habakkuk. Når folk snakker med accent eller snakker skævt i forhold til en standard, så er det klart, at de falder hele tiden ind og ud af sproget. Men også andre, hvis man vokser op med det sprog, og du godt ved, hvordan, hvornår man sådan stort set skal snakke rigtig dansk, så bevarer du stadig i dig muligheden for at falde ind og ud af sproget. Ligesom på samme måde, at de her billeder består af nogle lameller, hvor billedet, det kan ligesom, det fortsætter selvfølgelig som sådan en togvogn hen over lærredet, men det bliver også ved med at falde ind i billedet. Togvognen falder hele tiden ind bag lamellerne, på samme måde som sådan cirkusdansk også hele tiden. Der er ligesom noget, der kan falde ind, eller falde ud af sproget. Og i flest sammenhæng er det lidt en lille katastrofe, hvis man ikke kan et sprog. Men jeg tror ikke, der er noget, der åbner sproget mere, end at man laver de der såkaldte sproglige katastrofer. Det vil sige, den fremmede, den udefra, er tit det, der åbner en kultur, frem for det er noget, der besudler en kultur. Fordi på mange måder, det der udvikler kulturen, det er, når den på sin vis går i stykker. Eller den falder ud, eller falder ind i sig selv. Ikke? Det kræver noget gebrokkent. Jeg tror, al form for fremskridt, og det er rent postulat, det kan godt være, den overordnede historielærer også vil slå mig med en meget lang pind, men jeg tror, al form for udvikling kommer af besudling. Jeg laver jo de her ting på sin vis for mig selv, men det har intet med at gøre. Der er ikke nogen form for terapi i det i normal forstand, fordi der er ikke nogen idé om den type udvikling, som man taler om, når man taler om noget, jeg ikke har forstand på, som er terapi eller psykologi. Så jeg laver det for mig selv, fordi jeg hver dag ikke ved, hvad jeg ellers skal stille op med mig selv. Og det tror jeg er alle menneskers vilkår, at hvad skal vi stille op med os selv, hvis vi er sat i den situation, at vi ikke skal ud og slås for føden, eller vi bare er i krig med naboen, eller de ting, vi egentlig har brugt det meste af vores tid på jorden med. Hvis vi er sat i den her mærkelige situation, at vi faktisk bare kan stå op og gå i seng igen, hvis det er det, vi vil, hvad skal man stille op med sig selv? Den der sådan byrde af at have et hoved, og have nogle tanker, have en erindring, have en fantasi om i går og en fantasi om i morgen. Hvad skal man gøre med det? Det er ikke noget, der er unikt for kunstnerne. Det er altså alle sammen, der er de der rædselsfulde vilkår, at vi faktisk bare kan gå i seng igen. Der har jeg et dybt behov, og der tror jeg, at kunst er det sted, jeg føler mig allermest fri. Jeg føler, der er allermest mulighed for at tænke. Jeg føler faktisk også, at jeg har en form for magt, selvom at det er en sådan et komisk magt, fordi den ikke er magt i den normale forstand. Den kan jo ikke... Du kan ikke fægte... Du kan ikke fægte mod nogen med den. Det er jo... Det er en lidt komisk magt, men jeg føler det selv som en form for magt, hvor jeg utrolig mange andre af livets situation kan jeg føle mig meget magtløs. Føler man, at tingene triller på en måde, hvor man ikke rigtig... Det triller ud af hænderne på en, og der føler jeg kunst, der kan man ligesom bevæge sig rundt, og man kan gå baglæns. Og jeg er 100% sikker, hvis det var, at jeg blev stillet op på sådan et podie og blev udspurgt, så vil jeg ikke kunne forsvare det, jeg siger nu. Men det føles sådan. Det føles som om, at man har en form for magt i forhold til ens egen historie og skæbne og vej. Ikke? Men på den anden side, hvis ikke var nogen, der ville stå og modtage billederne, så tror jeg aldrig rigtigt, at jeg ville lave særlig meget færdigt. Så ville jeg bare blive ved med at rode med det. Fordi det er i det øjeblik, når der er et behov udefra, og den der sådan... Måske også, fordi som billedkunstner har du allermest en fantasi om publikum. Du har ikke en direkte kontakt, og det er sådan en underlig fantasi, og det kan jeg godt lide. Jeg godt lide, at der er den der fantasi.
at publikum er faktisk en smule fiktivt. Du går ikke rundt bag blandt dem, men der er ikke nogen, der står der, mens du laver. Men du er ikke til stede, når de ser på det. Dine ting er til stede. Så der er sådan en... publikum er sådan lidt en fiktion for en billedkunstner. Og det trives jeg helt godt med. Endnu bedre med tiden. Nu er jeg nået til det 9. billede, og jeg er ret klar over, at det skal være et sort-hvidt billede, fordi de her billeder bliver ligesom malet efter hinanden, og hver billede har en form for løsning og endnu større skuffelse. Så hver gang tænker jeg, hvad kalder det næste på? Og nu har jeg lavet et sort, og jeg har også lavet et, der er gråt, hvor jeg ligesom deler alle de der toner op. Nu vil jeg gerne lave et, der bare er sort og hvidt. Og jeg har sådan en lille smule... Måske kan man kalde det sådan separationsangst i forhold til de her billeder nu. Jeg ligesom holder den hen. Og jeg bliver bare ved med at male farver på. Det sjove er, at man kan... Hjernen kan jo alt muligt, og hjernen kan sige, hvad for en farve har jeg brug for nu? Så har den hele tiden brug for nogle farver. I hvert fald min hjerne har hele tiden brug for... Når jeg maler den her, så tænker jeg, nu har jeg brug for den her. Og jeg lader det bare ved og ved nu, og jeg ligesom stopper billedet, som om det var sådan en foie gras. Ikke? Sådan en and, der bare skal proppes, ikke? Også jeg ved ikke, jeg orker næsten ikke at blive færdig. Jeg tror ikke, jeg har en idé om, at det sidste billede bliver mere eller mindre fantastisk end de andre. Jeg er bare ikke sådan helt klar til at stå i toget endnu. Hallo? Hallo? Hej. Jeg bliver filmet, og jeg har mikrofon på, så du må ikke sige upassende ting til mig. Eller... Betyder det, at de optager det i hvert fald. Jeg ved ikke, om de kan høre det. De står og griner i hvert fald. Hvor skal vi mødes? Nå, for helvede, ja. Det er begyndt at lugte. Men det er ikke upassende. Det er godt at skille sig af med lig. Både i direkte og i overført betydning. Der er jo sådan en gængs forestilling om, at... Lad os sige eksemplet, at hvis man som kunstner maler en butiksfacade, så er måske en del af dramaet forestilling om, hvad der er inde i butikken. Det er dramaet for beskueren. Alle de tegn, du sætter udenpå, alle de ting, du fortæller udenfor på facaden, danner jo den forestilling af, hvad der er indenfor. Og så vil den gængse forestilling være, at kunstneren sidder som kloge åge med kortene på hænderne og ved det hele, hvad der foregår derinde. Og det er der også nogle kunstnere, der gør. Det er alle de dumme kunstnere. Det er alle dilettanterne, fordi på en eller anden måde, så skal du være... Der er et sted, hvor du skal være et til et med beskueren. Det er, at det er også et mysterie for dig. Du står også udenfor og føler det mysterie. Du skal ikke sidde... du sidder ikke som puppet master. Du har lagt noget ud, og du er selv også forundret. Der er et eller andet sted, hvor du også er lige så forundret, og lige så meget uden for det billede, som beskueren er. Hvis du som kunstner smider en masse begreber op, som du har helt styr på, hvad det betyder, altså det er det dummeste, du kan gøre, ikke? Du er nødt til at slippe din fortælling løs. Det, der er et mysterie for dig, skal være et mysterie for beskueren også. Hvad?
jeg har hele tiden været en lille smule skeptisk på den situation, at der er et billede, og så er der skrevet noget. Så bliver det meget nemt billede og tekst. Og også en dårlig tælling. Det er ligesom 1-2. Og hvis der er 1-2, så er der noget, der kommer først, og noget, der kommer efter. Og det er helt generet, men jeg troede, det der kolon kunne være sådan en tredje tælling, men egentlig glider det ret meget ind i ordet. Og så jeg ligesom tænkte, hvad skal der så? Skal jeg skrive noget mere? Og jeg har faktisk også fra starten, var jeg en lille smule utilfreds med mit H i Habakkuk. Jeg ville egentlig hellere have haft en anden skrift med store fødder. Det havde jeg synes så bedre ud. Bedre i den forstand, at billedet, det her billede tikker jo afsted. Lidt som et klaver eller en xylofon. Så gør billedet sådan et dak, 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 dak. Og der vil bogstaver med sheriffer på tikke bedre afsted på det instrument. Lige så snart der er noget, der slynger sig, så begynder der at blive lidt rod i togets rytme. Og den følelse, det er at køre over skinner. Men så er det sådan, så er det gået op for mig, det der H, det var det første, den første H, jeg nogensinde lærte, som jeg var sådan rigtig stolt af. Og det minder mig utrolig meget om min mors håndskrift, som jeg som barn altid prøvede at kopiere. Som min mors håndskrift, selvom det faktisk var død irriterende i forhold til xylofonen, så var det alligevel nødvendigt. Men så tænkte jeg, at dato vil egentlig være det allerbedste. Fordi jeg tror, vi har så personlige forhold til numre. Ligesom man kan sige, at den vej, du voksede op på, så alle husene har du et forhold til. Så numrene har du også efterhånden et forhold til. Og 23 synes jeg var en rigtig god dato. Der er ikke noget 23 her. Det her er sådan set bare fødselsdatoer på mine forældre og mine søskende. Og på den måde er, så vokser de her billeder vokser ud af en form for familiefortælling. Eller sagt på en anden måde, er det jo bare et afsæt. Samtidig så er det også sådan en form for beskedenhed. Det er så langt, som man som menneske kan komme, der man kan lave en dato. Ikke? Man kan sige før og efter. Ikke? Det er umuligt at gå gennem tilværelsen og kun at være en helt, eller kun at være en skurk, eller kun at være et offer, eller kun at være en bødel. Der er hele tiden chancer for, at man veksler, og det ene afføder også det andet. Hvis du har været et offer i lang tid, så finder du ud af, at på et tidspunkt, så er du uvidst sejler ind i også at blive en bødel. Ikke? Og det vil sige, jeg har altid haft sådan en fantasi, at du ved, når hele livet er over, og hele det cirkus, der er, man vågner for, så stiller alle sammen sig op på en linje på scenen og giver en anden hånd og bukker. Ikke? Og på den måde, så synes jeg også, det er interessant af malerierne, at de tilhører den her verden, hvor vi to sidder og snakker, men de er også helt sig selv. Og det giver lige så meget mening at lave et brunt tog, som det gør at lave et lyserødt tog. Hvis kun at toget kan være brunt, så sætter jeg også op mig selv som en ret tåbelig debattør. Jeg vil gerne have, at toget går fra brun til lysrødt. Det har jeg meget større interesse i. Det er også vigtigt at forstå, at malerier og billedkunst i hele taget er debat. Det deltager også i en debat, som man kan snakke, og man kan skrive en klumme om i en avis. Men det deltager på en helt anden måde. Det er ting, der deltager på en helt anden måde. Ikke? Det er et helt andet kort, der bliver smidt ind i en debat. Det er også et kort, der måske nogle gange tillader sig både at have en fod i bødlens lejr og i offerets lejr. På sådan en underlig måde. Ikke engang på sådan en ret kompleks måde. Hvis man forsøger at lave malerier, hvor man vil debattere, ligesom folk debatterer på Roskilde Universitetscenter, så er du enten vor herre eller en kæmpe idiot. Du er nødt til at lave noget, som
som lever i en form for mysterie. Det vil sige, at der er flere måder at køre med det her tog på. Ikke? Det er også toget, den her godsvogn. Man kan sige, jamen, den er jo lavet i dag. Den er placeret her. Den er placeret i vores tid. Den er lavet, mens vi slår op i aviserne, som vi gør i dag. Det her tog kører også ind over de her aviser. Ikke? Det kører også ind over det her Europa, som er nu. Ikke? Det gør det først og fremmest. Ikke? Og samtidig så er det også ligesom, hvad det hedder... Hvad er det der Peter Pan? Det der flyvende skib, den flyvende hollænder, ikke? Så er det også bare et tog, der letter, ikke? Men der er sådan en følelse af, at de her tog skulle laves. Og hvis man har den følelse af, at noget skal laves, så bliver man også allerede meget træt. Fordi så kan det godt føles som sådan et slags arbejde, ikke? At de skal udføres og fuldføres. Og... Så egentlig så har jeg sådan, jeg har nyt det her spil inden for det her lille bitte felt. Nogle kæmpe billeder, der egentlig ligger og veksler inden for et lille bitte område. Men jeg tror, min egentlige glæde ved at lave dem, det er mere forestillinger om, hvad jeg laver, når jeg ikke har dem her som behov længere. Ikke? Så jeg ved heller ikke, det er ikke engang rigtigt at sige, at jeg er skuffet over at se dem, eller jeg er forløst. Jeg er mere bare optaget af i morgen. Ikke?